Nå, det ser ikke ud til, at der er mange flere, der hopper ind nu her. Så jeg tænker, at jeg gerne vil byde velkommen på 1480's vegne og på Kornes vegne. Og så ellers sætte i gang i forhåbentlig en rigtig spændende aften med, hvordan vi kan gøre vores hjemmeside mere lækker, både for vores medlemmer og det hele. Så jeg giver ordet til Esben. Værsgo, Esben. Så kan du introducere Tak. dig selv lidt og tegne og fortælle. Ja, Det vil jeg lige ja, gøre, så godt jeg ja, kan, Philip. Tak. ja. Ja, jeg hedder Esben Skovgaard og bor i Viborg, og her driver jeg som en af tre partnere et lille reklamebureau, som hedder Digisource. Og vi arbejder både i en kombination af det her gode gammeldags trykte medie, som I jo nok især har stødt på i forbindelse med valgkampene. Der er mange flyers og hæfter, og også valgplakater, dem laver vi så godt nok ikke, men og så en kombination af digital kommunikation. Og det har jeg arbejdet med, både visuelt og strategisk, de sidste 20 år. Jeg er designer af uddannelse, og selvfølgelig også derfor sådan en vigtig opgave som Roseris nye hjemmeside, at den bliver jeg jo nødt til selv at tage mig af. Så jeg har meget arbejdet, eller hvad, jeg har arbejdet meget med den nye hjemmesidestruktur og udseendet fra den opbyggende fase helt tilbage i maj sidste år. Og det har så også inkluderet, at jeg har haft rigtig mange timers dialog med Clubrunner for at forstå, hvordan deres system det faktisk virker. Det kan også virke noget uoverskueligt, og det er heller ikke alt, vi skal arbejde med overhovedet ikke. Men nu skal I jo så klædes på til at arbejde videre med jeres eksterne side, og så viser jeg også lidt, hvordan vi arbejder den interne side. Og det er derfor, vi har lavet de her, i hvert fald indtil videre, 4 undervisningsaftener, så mange relevante personer, de kan få en introduktion til, hvordan, hvilke de områder, som jeg mener i hvert fald er de vigtigste, I får kendskab til. Så når vi er færdige i aften, så har jeg vist jer, hvordan I opretter en underside, som bliver klubbens interne side, og hvor I kan lægge alt det ind, som er vigtigt for medlemmerne. Hvordan I opretter nyheder i den nyhedsboks, widget, som vi også kalder den, som ligger i venstre kolonne på alle eksterne klubsider. Oprettelse af globale og lokale widgets. Hvad er forskellen? Hvordan I opsætter dem? Designer dem med overskrift, indsætter tekster og fotos, og gør dem aktive med henvisning. Og så hvordan I indsætter en boks, der henviser til den underside, I også skal oprette. Og hvis nogen af jer sidder med webdesigneren klar til at følge med i det, jeg gennemgår, så får I bare lige til orientering en uddybende drejebog med masser af skærmprint og forklaringer, når vi har afsluttet sidste undervisning her 12. november. Jeg vil gerne vise tingene igen, når vi har været igennem det hele her til aften, hvis I har nogle spørgsmål bagefter. Jeg kommer ikke til at vise noget med administrationsdelen, altså medlemssiden efter login. Det bliver til den eksterne og den interne side, som det eksterne ikke medlemmer kan se, og så selvfølgelig den, som kun medlemmer kan komme ind og se. Hvis I har nogle spørgsmål, så det kunne være, at der var nogle andre iblandt jer, der kunne besvare den, men ellers så vil jeg gerne tage imod og finde ud af, hvad kunne besvarelserne være på dem. Stil også gerne nogle spørgsmål undervejs i chatten, og så kan vi tage dem efter gennemgangen. Og så vil jeg egentlig prøve at bruge kortest mulig tid på at undervise, ikke fordi vi skal jappe det igennem, slet ikke det, men jeg håber lidt på, at I også sidder inde med nogle konkrete udfordringer, som vi kan tage til glæde også for de andre, som måske sidder med de samme. Så vil jeg også prøve at tage dem med i den her drejebog, der kommer. Og ellers så tror jeg, Philip, vi fik gang i optagelsen, ikke sandt? Sådan, så vi Jo, kan, der kommer en igen. Det det her har vi. kommer ud til jer inden, så hvis ikke I kan vente til den 12. november, eller derefter i hvert fald, med at få mine skærmslides. Og så er det ellers jo opfordret til at være måske lidt grafiske, kreative i det, I lægger op, så det også ser pænt ud. Det kommer vi ikke sådan til at gennemgå i dag, det kommer jeg ikke til at undervise jer i. Det er lidt mere besværligt. Jeg synes, jeg har brugt over 20 år på det nu, og jeg lærer stadigvæk, så det er bare at give den gas. Og hvis I skal have en inspiration, der er jo både design og strukturmanualen, som vi også har udarbejdet. De ligger begge to ind under det link, der hedder for medlemmer. Når I er logget ind, så kan I finde dem inde under, nu skal jeg huske, hvad det hedder. Der er noget, der hedder Club Runner værktøjskasse. Jeg kan lige vise det på skærmen her senere vejen dertil, hvis ikke I har været der. Strukturmanualen, den fortæller rigtig meget på, lidt detaljeret måske endda om, hvordan klubbens side, hvordan distriktets side er bygget op og ser ud, og hvorfor det hænger meget godt sammen med hele Rotary.dk, så der er en sammenhæng iblandt det.
Det er også for at undgå, at det skal ligne Tivoli, hvis ikke medlemmer kommer ind på 2-3 forskellige klubber, og der ikke er nogen genkendelighed i det her. Folk søger jo lige så ofte, hvis ikke oftere, på Google, og efterhånden også på ChatGPT, og hvad der ellers er AI hjælpemidler, Google Gemini, tror jeg, den hedder, og kommer jo ind af forskellige veje efterhånden i dag. Og når de har været inde på en hjemmeside og bruger tilbageknappen i browseren og går ind på en ny hjemmeside, så skal de gerne have en genkendelighed, sådan så de kan se, at det er stadigvæk en Rotary-side, de er inde på. Så det har vi bygget op i strukturmanualen, som I kan læse igennem herinde. Og så kan man sige, for at det ikke skal ligne Tivoli, så er der jo også vigtigt, at de bruger de samme farver, de farver, der er tildelt for ja, helt overordnet set fra international side. De står også i designmanualen. Der er også, hvilke skrifttyper, der er brugt. Der er også masser af forslag til formuleringer, hvordan I kan skrive teksterne. Sådan, så det hele er konsekvent over hele organisationen simpelthen. Når det kommer til jeres interne side, så har I lidt flere frie tøjler. Altså, jeg vil ikke opfordre til, at det skal ligne Dalgårds Tivoli. I må meget gerne holde den pæne stil fra den eksterne side. Men I har frie tøjler her, fordi det er trods alt kun medlemmerne, der kommer ind og ser det. Der har været nu, bare lige inden jeg går ind til designdelen af det, eller viser noget, så kan vi snakke lidt om deltagerlister. Der har været et stort ønske om, at man kunne få adgang til deltagerlisterne, efter at tilmeldingsfristen til et event er overstået. Den snakker vi meget med Club Runner om, og de kan ikke løse den endnu. De arbejder på det, muligvis på med en opdatering, der kommer her i starten af det nye år, så man kunne få adgang, uanset hvilket adgangsniveau I har. Jeg har hørt, at nogle klubber begyndt at tildele medlemmerne niveau 50 som minimum, fordi så har de stadigvæk adgang til de her deltagerlister. Men de fleste medlemmer har ikke niveau til det. Det er noget, de arbejder på. Jeg kan ikke svare helt, hvornår det kommer, men forventer i starten af det nye år. Så er der også et ønske til en søg medlemmer-funktion, som vi har arbejdet på at få til at virke, og det er lykkedes at finde en opskrift på det. For dem af jer, der måske har hørt Henriette fra Aalborg Vester fortælle om, så er den i hvert fald blevet aktiv hos dem. Det kommer jeg ikke til at vise i dag. Jeg kommer til at vise, hvordan vi opretter en knap, som er samme måde at oprette den anden med at søge medlemmer. Der er lige et enkelt link, der skal sættes ind, som er lidt specielt, fordi hver klub skal indtaste eget ID-nummer, som er unikt for dem. Men det kommer der en detaljeret guide på senere. Og prøver jeg lige, jeg vil prøve at få delt min skærm. Hvis jeg nu gør sådan her, så kan I se jer selv, sandsynligvis. Det får jeg lige lavet om på. Sådan, kan I se, det er selvfølgelig, det er jo ikke den klub, der skal spille fodbold i aften mod Tottenham, men det burde det være. Jeg håber, I kan se ham her, Viborg-spilleren der. Så tænker jeg godt nok, de skal op med nogle flere kroner øre til de der uldjyder der. der skal ske meget, før det bliver på vores hjemmebane, der bliver spillet Champions League-fodbold. Så og det skal vi også huske, vi skal have sendt hjem til, hvis nogen af jer er FCK-tilhængere, eller måske lige frem med modstandere og håber på Tottenham. Ja, Det må I ja. selv afgøre. Godt, jeg skal have minimeret, så jeg ikke kan sidde og kigge på os selv. Sådan her. Jeg har fået mig det, de kalder en sandbox, en sandkasse over fra Club Runner, så jeg kan lege lidt og gøre, hvad der passer mig. Og det er også kun derfor, der er det her billede af, jeg ved faktisk ikke engang, Ivan Næsby, tror jeg, han hedder, fra Sverige, i topbanneret. Hvis jeg starter med at logge ind, fordi det er et af de udfordringer, der også har været snakket meget om. For at forstå, hvordan Club Runner er bygget op, så er det lidt som om, at hver eneste klub er placeret inde i en lukket silo, og ikke rigtig kan tale med hinanden. Søg medlemfunktionen, den kommer til at fungere heldigvis på tværs af hele organisationen, så I kan søge medlemmer i alle klubber. Men hvis I skal logge ind i jeres egen klub, så skal I stå på klubbens eksterne hjemmeside. Hvis I er placeret på rotary.dk på forsiden og klikker Mit Rotary, så logger I ind med det, I nu har adgang til på zoneniveau. Så derfor skal I stå på jeres egen side, når I klikker op på Mit Rotary.
Så kommer I til den her side, sandsynligvis den, mener man kommer til i klubberne, og log ind. Og forskellen er jo så selvfølgelig, at jeg kan se mig selv heroppe i toppen. Jeg er logget ind. Hvis jeg klikker på mit rotor endnu, ryger jeg ind i administrationsdelen, mellemdelen. Den tager vi senere, når vi skal ind og oprette en underside. Nede i højre hjørne, der er dukket en lille cirkel op med en blyant. Den nemmeste måde at redigere en side, man står på, er ved at klikke på den. Så åbner sig en ny fane heroppe i toppen. Og nu er jeg inde i den del, der hedder webdesigneren. Der er 8 links, eller widget-bokse, hvad hedder sådan noget, emner over i højre side. De fleste af dem bruger vi faktisk ikke. Alle dem med et plus op i venstre hjørne, dem kan I kan faktisk trække dem alle sammen ind. Det er nye widgets. Det er dem, I skal bruge, hvis I vil lave en ny boks, for eksempel til en knap. Den her over, der hedder kun tekst, det er den, vi kommer til at bruge, når vi skal lave knappen. En lille faldgruppe herinde, hvis ikke I har prøvet det, er, at hver gang man har trukket en ny boks over, nu kan jeg godt lige prøve at gøre det, jeg trykker og trækker den over, indtil der kommer det sted, hvor jeg vil placere den, og så slipper jeg musen, og så er den der. Når den er aktiv, så dukker den op herover i højre side, hvor I kan se, der er en affaldsspand, en slet. Hvis jeg trykker lige nu på den her kun tekst 1 boks, det er faktisk den, der svarer til den boks her, hvor der står velkommen til Esbens undervisning. Hvis jeg trykker og sletter den, så forsvinder den boks herinde, den widget, med inklusiv alt. Så det er farligt at begynde at slette noget herinde. Og så alligevel ikke, fordi nu prøver jeg på at modsige mig selv, fordi hvis I kommer til at slette, for eksempel den her, der hedder nyt for Esbens Rotary Klub, så ligger widgeten jo så i forvejen herover gemt i den højre del af det. Meget specifikt, nu skal jeg lige finde frem til den, så er det den boks herover, der hedder hjemmesidehistorier. Hvis jeg sletter den her, trykker på krydset, så er den væk. Hvis jeg fortryder, så trykker jeg og trækker den over igen, så har den husket det. Alt kan I jo gå ind og pille ved, og lidt desværre, fordi oppe i toppen, der kan I se, der kan man også redigere i navigation. Navigationen er ens på alle sider helst. Det er i hvert fald det, der er blevet lagt op til, sådan så hvis folk, eksterne, ikke medlemmer, er inde på jeres klubside og vil gerne klikke på Rotary Danmark, så kommer de over på det samme sted og ser en menu, som er fuldstændig identisk med den her op igen. Så for at holde ensartetheden, så er det bandlyst helst at røre ved den her navigation. Men I har muligheden for det, fordi Club Runner kan ikke låse for nogen som helst. Deres filosofi er, at det skal være åbent for alle. Oppe i toppen er der en karusel, hedder den. Det er et billede. Det er der også på alle klubsider. Hvis I ikke har været inde og skifte på jeres klub, så er det nu, I skal have det gjort. Jeg har set nogle steder, at det stadig er et Køge Nord foto, der sidder. Og det er fordi, det er den skabelon, vi byggede, som blev skudt ud på samtlige klubber. Jeg har også set nogle tekster et par steder, der ikke er blevet ændret endnu, men hvor der stadigvæk står omkring Køge Nords klub. For at ændre i topbilledet, skal man egentlig bare køre musen henover, og så klikke. Så kommer jeg ind i administrationsdelen, hvor I kan se hernede i venstre side, der er det billede, en lille thumbnail af, hvad det er, jeg har kørt derinde. Formålet med de her karuseller er egentlig tiltænkt, at der skal ligge flere billeder derinde, som er sat i det her tilfælde til 3 sekunder, så skifter den. De indstillinger, der ligger i forvejen, behøver I faktisk ikke rigtig at gøre noget ved. Hvis I gerne vil lege med det, hvis I gerne vil sige, jeg vil gerne have redigeret den, så der går 10 sekunder mellem hver eneste gang, den skifter, så kan I selvfølgelig gå op på den her
edit, og så kan I scrolle nedad i bunden, indtil I rammer den, der hedder overgangstid, og kan sætte den op til det, I har lyst til. Herinde de samme indstillinger, som også er ude bagved. Den måde, den er animeret på i det her tilfælde, det er, at den slider kører fra højre mod venstre, når der er gået de nu 10 sekunder. Der er også andre måder, det kan gøres på, men vi har valgt slide, fordi det er den reneste, simpleste funktion. Nede i bunden af billedet, der er en lille cirkel. Kan jeg vise jer? Ja, nede under Pelle Larsen Kaffe er der en hvid cirkel. Der er kun en enkelt cirkel, og det er fordi lige nu er der kun ét billede. Overgangstiden er sat til 10 sekunder. Den er her, vis Dias indikatorer. Det er cirklen. Der er sat et flueben, ja. Hvis I har lagt mærke eller lagde mærke til, så er der nogle pile herude i venstre side midt på billedet og over i højre side midt på billedet. Dem kan I tilføje, dem kan I fjerne. Lige nu er de på. Jeg synes ikke altid, det er pænt, som man vil have dem på eller ej. Det er op til jer at bestemme. Vis Dias titlen. Det er sådan set titlen på sliden, den her Dynamic Carousel 5. Det er der ingen grund til. Og matche fotostørrelse, det må I sådan set heller ikke gøre. Det er meget vigtigt, at fotos har den samme størrelse, og jeg anbefaler 1600 gange 400 pixels, altså 1600 pixel bred, 400 pixel høj. De tal er ikke så altafgørende. Det, der er altafgørende for, det er, at alle de billeder, I lægger op her, de skal have den samme bredde, den samme højde. For ellers så står den og skubber til alt det under, hvis ikke de har samme højde. Og så lad være med at slå den her til med match fotostørrelse, fordi så tvinger den nogle af billederne til at have den samme højde som det første billede, hvilket gør, at nogle mennesker bliver trukket fuldstændigt i ansigtet, og den tvinger det igen. Jeg siger gem til det her, og den er ikke opdateret til 10 sekunder endnu, og jeg kan ikke forklare, hvorfor at den ikke bare opdaterer, men det har den altså lidt svært ved en gang imellem at følge med. Nu vil jeg gerne have et ekstra slide ind. Jeg har to muligheder. Enten uploader jeg en slide ad gangen, eller også uploader jeg multiple slides, flere slides ad gangen. Og det er ikke fordi, jeg kører en sandkasse-version her, at det ikke er alt, der er oversat til engelsk. Jeg mener også, at det er sådan lidt, nogle steder står det på engelsk, eller måske oversat til dansk, nogle steder står det på engelsk, mens andre steder er det blevet oversat til dansk. Og jeg tror, at hvis I falder over nogle steder, I meget gerne vil have oversat, så er det Niels, der skal have besked, ved du det, Philip, omkring nogle Ja, tekstmæssige ændringer i oversættelser? altså man kan sige, det er jo Niels, der sidder med det, men hvis det er sådan, Ja, at man dukker op over det i dag, så skriver man det lige i chatten, og så tænker ja, jeg, at Arli, han sidder og læser med, og han er jo stadigvæk med som oversætter. Er det ikke rigtigt, godt. Arli? Og det er ganske korrekt, så Og det er den hurtigste og, vej. Det er en ja, hurtig vej. ja, det Skal er Godt. vi ikke, lige i øjeblikket i ja, hvert fald. ja, så skal vi ikke over Midtjylland først. Nej, det er fong. Så Arli, så har du lidt noteret her. Ja. Godt. Jeg uploader et billede her, eller et nyt slide, og der er en masse indstillinger herinde, som jeg bare mere eller mindre vil sige til at glemme dem. Fordi det er alt, hvad der kan vises ovenpå og under det billede, vi lægger op. Man kan godt sætte et link på et billede, hvis man gerne vil det. Her længere nede i bunden, mener jeg, der er den her. Der er lidt forskellig. Man kan for eksempel sige, hvis jeg klikker på et billede i karusellen, og ind, så vil jeg downloade et dokument. Jeg kan også sætte en URL ind her, hvis man gerne vil have, at man henviser til noget. Men det vil jeg helst ikke anbefale, fordi vi skal ikke have folk væk fra siden. Så er det bedre at lægge information ind på selve siden. For at indlæst fra billedbiblioteket, den er ikke lige sådan helt fedt oversat, men jeg klikker på den her, og så kommer jeg ind i billedbiblioteket. Der ligger nogen inde i forvejen, der står låst ud for. Dem skal selvfølgelig bare ignorere. Det er noget, der er lagt op fra Clubrunners side. Den eneste, I skal ind i, det er den, der hedder Mine Billeder. Og hvis I vil, hvis man højreklikker på den, så kan man oprette en ny undermappe for at have mere styr på det. Og den kan jeg kalde det for Slides. Så skal den lige tænke sig om. Jeg kan også bare uploade i
den, der hedder mine billeder, hvis jeg vil. Det kommer på, hvor struktureret man er. Hvis jeg klikker ind i slides og upload, trykker på upload, så har jeg mulighed for at gå ud og vælge. Har jeg lavet noget i forvejen? Jeg trykker enter, og så skal den lige tænke sig lidt om. Og så har jeg også hørt nogle rygter fra Clublunner om, at på det her tidspunkt dansk tid, der går deres system gevaldigt ned i kadence, fordi der er rigtig, rigtig mange, der logger på. Jeg tror, den er kommet. Den nemmeste måde at få den ind på, og eneste måde næsten, det er faktisk ved at markere den der, dobbeltklikke på den. Så kommer den ind her, som I kan se nu. Og så trykker jeg gem. Og så indikerer den her grønne bjælke, at slide er opdateret eller tilføjet med succesen der også. Jeg kan også lige gøre det en gang til, for at få et tredje slide ind. Hvis I har fortrudt, det gør ikke noget, at der kommer til at ligge rigtig mange fotos herinde, men hvis I fortryder og vil slette et foto, så er det at højre klik på det og trykke slet. I kan også hente fotoet ned igen. Det kan være rart, hvis man lige pludselig ikke kan finde det på computeren. Jeg uploader lige et mere. Jeg har en landmand her, ude blandt malkekøerne faktisk. Det gik lidt hurtigere. Jeg dobbeltklikker på ham, kommer ind og trykker gem. Og igen dukker sliden op med slide successfully added. Oppe i højre hjørne står der gå tilbage. Det er den nemmeste vej tilbage, hvor I var før. Og det kan være lidt svært at se, men under Peter Larsen kaffe logo, der er der nu 3 cirkler. Den ene er fyldt ud. Nu har jeg haft lidt besvær med, at man kan godt sige se live page, så kan vi lige prøve at teste den, når den virker. Men det er ikke altid, jeg kan få det til at virke, før jeg har godkendt det og offentliggjort det. Men det ser ud til, at den er der. Og den er så sat til 10 sekunder, så det tager lidt tid imellem, hvor den skifter. Men det gjorde den så ikke lidt. Den er sat til 3 stadigvæk, så den har ikke opdateret sig, som jeg havde håbet på. Det er også fuldstændig lige meget. I har set princippet i, hvordan det fungerer. Med hensyn til teksten herunder, så er den egentlig ikke længere end at føre musen henover. Der dukker en lille blyant op. Det er den, I skal klikke på. Så kan I redigere i alt tekst. I kan markere noget af det. Gå op i værktøjsbjælken. Sæt en bold på, en fed. Kan også ændre lidt på skriftstørrelsen, hvis man synes, der er lige noget, der skal vises. Og hvis jeg synes, der skal være en henvisning til noget, ja, så kan jeg jo egentlig indsætte et link. Hvis jeg nu går på den her side, og lige kopierer URL'en heroppe i toppen af webbrowseren, og det er ren Ctrl-C tilbage, og så trykke Ctrl-V, eller højreklik og sige indsæt. Og så siger jeg OK, og så er den lavet om til en orange, og I kan næsten se, når jeg kører musen henover, bliver den blå. Det er den indbyggede linkvisning, som Clublunner har lavet. Tekst, der har, som udgangspunkt har teksten, får den orange, når det er et link, og kører med musen over hover, så bliver den til blå. Det kan I godt lave om, hvis I gerne vil. Det her lille A med en streg under, der ligger en masse farver herinde. Det er jo vigtigt, at I så henter designmanualen frem og går ind i den her nede, der hedder More Colors, hvor I så kan indtaste en kode på, hvilket tal eller med bogstaver i farve, I gerne vil have, og sige OK. Og så virker det selvfølgelig ikke, så efter hensigten. Jeg vælger altså lige en tilfældig her. Prøver lige igen og siger OK på en gul. Var det noget? Sådan. Den er ikke så meget anderledes. Den er blevet lavet om til lilla nu. Men I kan lave om i farverne, inden vi er den her også, hvis I har brug for det. Noget helt simpelt, som er godt at vide,
det er, at man kan fortryde på samme måde, som hvis I sidder i Word og vil gerne fortryde. Ctrl-Z, det er den eneste måde at gå tilbage, hvis I har lavet noget, som I gerne vil væk fra igen. Og den fungerer fint. Problemet er, hvis jeg sletter den her tekst og går op og offentliggør det, så kan jeg ikke fortryde at gå tilbage. Jo, så kan jeg godt fortryde ved at bruge Ctrl-Z igen. Men hvis jeg går væk fra siden, så har systemet husket, at jeg har slettet den tekst. Så derfor skal I være lidt varsomme ved at lave nogle ændringer herinde, fordi systemet husker faktisk noget af det, I har lavet. Jeg sletter lige den her boks her igen. Det vil den ikke. Jeg sletter den så ikke. Der går jeg. Så fik jeg slettet det hele. Den skal jeg lige have fat i igen. Og det er jo så det gode ved, det jeg har fortalt, at hvis man kommer til at slette noget, så ligger det altid herover i højre side blandt alle de her widgets, der er i forvejen. Og som sagt, de widgets, der har et lille plus oppe i venstre hjørne, det er de nye, som ikke har nogen definition. Resten, de ligger som den her, er en af dem, der er blevet lavet, så jeg kan trække den ind igen, og så har jeg det hele tilbage. Nogle af de her widgets kan slettes direkte herinde. Det så I med den her oppe. Som I kan se, nu har jeg faktisk to, fordi den, der hedder kun tekst 2, det var den nye boks, jeg satte ind. Hvis jeg trækker den over igen, så var det den meget ligegyldige, kedelige boks, som blev lavet. Dem har vi mulighed for at slette, mens den står og tænker. Det var altså ikke, det var boks 1, jeg har lavet. Skal jeg finde rundt i den. Yes. Hvis jeg sletter boks 1 herover nu, eller kun tekst 1, som den hedder, det bekræfter jeg, så forsvandt den boks, jeg lige trukket ind. Og så er vi altså på den herfra. Så vær varsom med at slette en widget. Og andre widgets kan man ikke slette, der skal man ind i systemet, ind i medlemsdelen, og finde frem til, hvordan man sletter den. For eksempel den her generelle globale nyt fra Rotary Danmark. Der er en meget, meget, meget vigtig ting, jeg skal slå et slag for, og det er den her nyt fra Rotary i Danmark. I må ikke klikke på den her blyant her. Hvis I gør det, så ødelægger I den kode, der er sat ind, som trækker oplysninger fra det her RSS-feed, vi har fået oprettet hos en tredje part. Det har vi observeret. Det sker en gang imellem. Og så er Club Runner behjælpelig med at kan genskabe den, fordi jeg har ikke adgang til jeres klub. Hvis jeg skal have adgang til at rette op på det her, så skal jeg være medlem af jeres klub, og så skal jeg slavisk ind og logge ind hver eneste gang og rette op på koden. Så jeg vil lige anbefale, at at I ikke klikker på den. Jeres kontaktside, den har I også forhåbentlig opdateret fuldt ud, og ellers så er det at køre musen henover og klikke på den lille firkant, der dukker op. Herinde kan I udfylde med detaljer, nogle kontaktinfos. Jeg vil anbefale også, at I smider en e-mail og måske et telefonnummer på, i hvert fald en e-mail. Nogle steder ser vi, at der ikke er nogen som helst kontaktinformationer, hvilket jeg synes er lidt ærgerligt, hvis nogen gerne vil i kontakt med jer. Så skriver I adressen på, så kommer der også automatisk GPS-koordinatorer. De bliver brugt et andet sted i Rotary-regi. Der kommer også et billede fra Google Maps, som automatisk ikke dukker op. Men hvis man klikker på, jeg hopper lige over på den anden side her. Hvis jeg klikker på mødested kort, det er også aldrig en af de der oversættelser, der måske godt kunne trænge til lidt kærlighed, men hvis jeg klikker på den, åbner en ny side over i Google Maps. Godt. Så lukker jeg den ned igen.
Og derudover kender I jo nok godt den her kommende arrangementer. Det er ikke en, jeg har arbejdet synderligt med. Jeg har lagt en enkelt fodboldkamp ind, det er også det. Men den tænker jeg, I nok er meget godt inde i forvejen. Det er en del af det med medlemssiden, som jeg ikke kommer til at løbe igennem i dag. Den sidste her er jo så footeren hernede. Som udgangspunkt, så er teksten over venstre side om Esbens klub Sandbox. Den er standard. Den er skrevet sådan, at hvis I ikke laver den om, så fungerer den stadigvæk, men vi vil anbefale, at I går ind og skriver den, så den passer til jeres klub. I midten er der en tekst omkring Roteris netværk. Den må I gerne lade stå. Der er også kontakt. Hvis I har en LinkedIn-side eller har en Facebook-side, så kan I klikke, og igen ved bare at køre musen over Edit Footer, klikke på den, så kommer I herind, og I kan ændre i teksten. Hvis I klikker på ikonet LinkedIn, går ind her i indsæt, /redigere hyperlink, så skal I bare finde URL'en ind til jeres klub, ind på LinkedIn, og erstatte den med den, der er her. Og det samme gælder sig for Facebook. Godt. De her widgets over i højre side, der er stort set ikke nogen af dem, I sådan skal gå og bruge, ud over den her, der hedder kun tekst. Det er den, der opretter henvisning-knappen, vi senere skal lave. Karusellen, den kommer vi lige tilbage til, når vi opretter en underside, fordi der er også en lille finte. Så er det de to nederste, som hedder brugerdefinerede muligheder. Der er globale, og så er det sidespecifikke. De globale, det her, den skal vi scrolle ned til den her. Den, der ligger her i forvejen, nyt fra Rotary i Danmark. Den ligger der, fordi den blev oprettet, da alle klubhjemmesider og distrikter, de blev lavet fra Club Runners side. Derfor ligger den herinde. Den ligger under globale, det vil sige, teoretisk set opretter I 50 undersider, så vil I altid kunne få den widget her frem på den underside. Der kan I trække over. De vil være tilgængelige. Der er global. Det er kun på jeres side. Jeres klub, undskyld. Det er ikke andres klubber, selvom globalt burde være mere globalt. Det gælder for hele jeres klubs website. Den, der hedder sidespecifik, er jo kun specifik til den side, vi står på. Hvis jeg opretter en ny, jeg kan lige trække den ind her, så gælder den kun for den her side, den oprettes på. Hvis den ellers har tænkt sig at blive oprettet. Det er ikke sikkert, det bliver i dag. Jeg prøver lige at opdatere, refresh og se, om det kan virke. Det er altid fedt at skal sidde og vise noget, så fungerer det ikke. Godt. Ved du hvad, mens den tænker, så tror jeg lige, vi prøver at hoppe ind i administrationsdelen. Når vi skal oprette en underside, jeg hopper lige tilbage til, jo, nu er den her. Vi springer lige tilbage igen. Den her custom widget, den er kun gældende for den her side. Uanset hvad jeg går ind og laver om her, hvis jeg trykker på, hvad hedder det, jeg behøver ikke at gå ned i den, det kommer vi lige tilbage til senere faktisk. Når jeg opretter en underside, så kommer den her ikke med. Hvis jeg til gengæld går ind på den, der hedder Global Widgets, vi laver lige en mere, jeg trækker ind, den hedder det samme. Så må jeg heller lige omdøbe den, så jeg kan finde rundt i den. Og så kalder den lige side specifik. Så skulle jeg gerne kunne finde rundt i dem senere. Og så husker jeg lige at
offentliggør det, så er det gemt. Godt. Så skal vi prøve at oprette en underside, og det gør jeg ved at klikke på Website og på Home Designer. Og så skal jeg lige slette den, jeg har her i forvejen, fordi den gider vi ikke at have to af. Når jeg kommer ind på den, der hedder Home Designer, så kan man se de seneste sider her. I det her tilfælde så den eneste side. Hvis der er flere sider, som sagt, man vil lige se, hvis der er mange sider, så kan man gå over i den, der hedder Se sider. Store knap herovre i højre side. Der kommer de alle sammen frem. Nu vil jeg gerne lave en ny underside, og den absolut nemmeste, bedste, og næsten også de eneste måde at gøre det på, det er ved at højreklikke, eller klikke på den her lille pil nede i højre side af forsiden, og så sige kopi. Og ja tak, jeg vil gerne. Så kommer jeg over på den nye side. Der er ikke en stor forskel, som I kan se. Bortset fra her midt i det hele, så står der homepage. Det gør den som standard. Og det skal vi lige have lavet om på. Den skal simpelthen slettes. Og det kan vi ikke helt. Vi kan skjule den. Så I skal gå over og klikke på den, der hedder egenskaber herovre i højre side. Så kommer titlen frem. Måske egentlig ikke rigtig bruge titlen til noget andet. Måske lige at holde styr på, hvad er det for en side. Så hvis jeg kalder den her for intern side, så kan jeg kende forskel på de to. Hvis jeg sætter flueben her, og det beder den mig lige om at bekræfte, og grunden til, at den gør det her, det er, fordi jeg har ændret titlen fra homepage til intern side. Den vil lige gøre opmærksom på, at hver gang man kommer til at ændre en titel, så ødelægger man også URL'en hen til den side. Så man skal gøre det fra starten, og så skal man ikke røre ved den mere. Jeg siger OK. Jeg har sat flueben, og så vil jeg egentlig også gerne lige have hernede i bunden, hvor der står Require Login, at selvfølgelig skal folk logge ind for at komme ind på den her side. Det er sådan set dem, jeg skal gøre noget ved, og så skal jeg lige huske at gemme herovre. Og som I kan se, så forsvandt den bjælke, hvor der stod homepage. Nu er jeg så på min interne side. Og så er det meget fristende at straks at gå ind og lave sin karusel om, hvis man gerne vil have nogle andre interne fotos, hvor der er medlemmer på. Problemet her er, at den her karusel, den henter fotos samme sted fra, som den karusel, der er på den eksterne side. Så derfor skal I faktisk ind og slette den her, og trække en ny karusel ind i stedet for. Så nu skal jeg op og klikke på den, der hedder indhold. Og så skal vi ned og finde karusel. Og så skal man faktisk trække en ny ind. Om vi vil gøre det over eller under, det må I selv om. Jeg lægger den lige ind ovenpå. Og så selvfølgelig slette den gamle. Og jeg har set adskillige eksempler, og jeg har også selv lavet den, hvor jeg har ændret 3 billeder i en karusel, og så har jeg hjælp mig også at ændre dem eller andre steder, fordi det er den samme widget, der bliver brugt. Det var lige i starten, inden vi fandt ud af, hvordan det hele det hang sammen. Som I kan se, mens den loader over i højre side, der ligger en hel del af de her karuseller. Og det er fordi, jeg ikke bare kan gå ind og slette dem. De skal slettes ind i systemet. Nu har jeg lagt en ny ind, og jeg kommer automatisk til den side, I ser her nu. Jeg vil sige, at de indstillinger, som allerede er i forvejen herovre, de er, som de skal være. Jeg kan godt nøjes med de 3 sekunder, som jeg jo alligevel åbenbart ikke kunne ændre. Men jeg mangler simpelthen fotos hernede. Og i stedet for at uploade et slide ad gangen, så går jeg lige ind og finder 3 slides ad gangen. Så når jeg klikker på den, så kommer jeg ind på den side her, hvor I kan lave en drag and drop fra jeres stifinder og direkte over. Eller I kan gå ned og klikke på en knap herovre, der hedder Add Files. Og jeg tager lige de 3 igen og markerer alle 3 op og siger åben. Og så er den i gang med at uploade. Når jeg lige klikker start upload selvfølgelig.
Og den fortæller mig bare, at der er bekræftet. De er godkendt. De ligger herinde nu. Og den ene, det er så det billede, I gerne skal skifte væk fra Køge Nord. Jeg klikker gå tilbage, og nu har jeg 2 karuseller, så jeg sletter lige den her, jeg ikke vil bruge. Igen, det gør ikke noget slette noget over i venstre side, det vi arbejder med, fordi I kan hente karusellen herover i højre side, hvor alle widgets er, og også de andre widgets. Så hvis jeg siger se live page, bare lige for at få et preview, inden jeg siger OK, så kan den ikke finde ud af det. Jeg prøver lige at se, om jeg kan reset den. Det vil den ikke. Så offentliggør jeg det. Det kan godt være, at I bliver tvunget til at gøre det. Det er simpelthen ikke altid, vi kan få Cloud til at virke. At se. Når den er offentliggjort, så virker det. Jeg lukker lige noget af det her ned igen. Og I skal egentlig ikke være bare lige omkring alle de her faner, jeg har til at sidde oppe i toppen. Hver eneste gang, man klikker på se live page for eksempel, så åbner sig en ny side. Og så kan man godt fristes til nogle gange, når man står der og klikker ned i højre side, hvor jeg kan se den her blyant. Hvis jeg klikker på den, så er jeg inde i redigeringsdelen af det igen. Og hver eneste gang, jeg klikker live page, åbner sig en ny fan. Så jeg kan nogle gange godt have 20-30 sider selv. Så det er lige med at holde tungen lige i munden. I kan sagtens slukke dem ned. Også selvom det ikke er blevet offentliggjort, selvom I ikke har klikket offentliggjort, så husker systemet stadig der, hvor I er nået til. En anden ting, I kan se her. Jeg ved ikke, om I har prøvet at sætte previews på i forhold til, om I klikker på en mobiludgave, en tablet eller på desktop. Men den kan vise, hvordan ser jeres side ud, når man læser den på en tablet. Jeg går lige over i desktop. Siden er bygget sådan op, at den læser fra toppen, hvor vi har, selvfølgelig har vi menuen øverst, og har vi billederne, så er der teksten, introteksten, og så læser den ned i venstre kolonne, og så tager den midterkolonnen, hvor der står nyt for Rotary i Danmark, og til sidst højre kolonne, kontakt. Den side. Og hvis I så går over på, springer vi lige til mobiludgaven, så minimerer den menuen til en lille bitte menu, man kan klikke på og lukke igen. Billedet bliver meget lille. Teksten står selvfølgelig først for, og så kommer alt fra venstre kolonne ned. Så kommer det i midten, og så kommer til sidst højre kolonne. I bunden kommer selvfølgelig footeren. Og man skal tænke lidt over, hvordan man egentlig bygger sin interne side op, i forhold til, hvad man skal vægte. Skal I tilbage for det her, skal I klikke på rediger, så kommer vi over til live designeren. Vi vil jo gerne have på den eksterne side især, der skal folk, der ikke er medlemmer, folk, der ikke kender jeres klub, skal jo meget gerne finde ud af, hvad er det, der foregår i klubben. Og nu er jeg på den interne side, men jeg vil meget gerne lige springe tilbage til den eksterne side. Så jeg er inde i administrationsdelen, som jeg kalder den i hvert fald, jeg tror, jeg kalder den medlemsside. Klikker på website, home designer, og så kører musen hen over den, som jeg kan se, der hedder homepage, det er min forside. Der vil jeg godt lige åbne en gang. Grunden til, at jeg vil herind, er for at vise jer, hvordan I lægger en nyhed ind i den her nyt fra jeres Rotary Klub. Det er det, der skal skabe liv og fornyelse. Nyt for Rotary i Danmark, det kommer en gang imellem. Så er der nyheder, som jeg lægger op fra centralhold, som bliver skudt ud på den her globale widget. I skal til gengæld selv ind ved at køre musen hen over hele den her widget, nyt fra jeres Rotary Klub, og så klik på det ikon, der dukker op. De 2 historier, jeg har herinde, for dem I så. Jeg har mulighed for at oprette en ny meddelelse. Jeg har også mulighed for at tilføje en meddelelse fra biblioteket. Jeg har også mulighed for at gå
i den fane her, der hedder Historiebibliotek, hvor faktisk alle de få historier, jeg har, de ligger. Hvis jeg gerne vil have Møderhjælpen i Køge, havde en fantastisk dag over på min nyhedswidget, så kan jeg klikke på den her lille pil til højre for, så dukker der en lille menu op. Jeg vælger visningsindstillinger, og så er det, jeg aldrig kan huske den danske oversættelse, fordi jeg mener, det er, jeg tager et med alle tre, det er fuldstændig lige meget. Jeg klikker dem til, så er jeg på den sikre side og siger gem, og så vil den godt lige have mig til at bekræfte. Jeg ved ikke hvorfor, men det vil den bare gerne. Hvis jeg så klikker tilbage til den her historie widget bane, så kan jeg se, at nu er der tilføjet Møderhjælpen i Køge havde en fantastisk dag i Zoologisk Have. Og for at se den, skal jeg trykke på hjem oppe i højre side, så jeg kommer hurtigt over på siden. Og som I nu kan se, så ligger den herinde. Hvis I gerne, går jeg lige ned i redigeringsdelen, hvis I gerne vil oprette en ny historie, så går vi ind i Live Designeren, kører lige musen henover. Det er ikke fordi, jeg skal ned og markere hernede, hvor der står nyt for Esbens Rotary Klub. I det øjeblik, jeg kører ind over, den bliver blå, der kan jeg bare klikke. Og så kommer jeg ind i admin. Så vil jeg egentlig gerne oprette en ny nyhed. Og det første, jeg skal taste, det er titlen. Det er den, der står øverst på forsiden. Og vi kan da lige lave en... jeg har oprettet en... Hvad skal vi kalde en nyhed? Jeg trykker bare hernede, hvor der står permalink. Det der kommer frem her af sig selv så. Det link, det er den unikke sti URL, som jeres artikel får, hvis man skal henvise til den. Nede under overskrift, går jeg lige tilbage til her. Bare lige for at vise, der hvor der står Møderhjælpen i Køge havde en fantastisk dag i Zoologisk Have. Det er titlen, jeg har indtastet. Så plejer jeg at sætte et billede ind. Jeg klikker ned i feltet, hernede i det, der hedder overskrift. Det er en lille smule forvirrende, at der står så overskrift her. Hvis jeg skriver en overskrift her, så kommer titlen og overskriften til at stå sammen. Det kan man selvfølgelig også gøre. Jeg kan nu bedst lide at lige bryde det ved at klikke på, det gik lidt stærkt, ved at sætte markøren ind i den her boks, og så klikke på det, der hedder indsæt billede. Herinde, URL'en, det er egentlig til at henvise, hvis I ved, der er et billede et sted på en hjemmeside, men I skal klikke på gennemse, og så kommer man ind i foto- eller billedbiblioteket igen. Og her er så de tidligere slides, jeg har brugt. Hvis jeg går tilbage og tager et andet billede, jeg har uploadet, jeg dobbeltklikker på det, så kommer det ind i det her lille forhåndsvisning. Det er ikke helt så let at se. De tal, der står her i forvejen, dem skal I bare lade stå. Det er, systemet skal nok selv skalere billederne op og ned, og afhængig af hvilken computer, tablet, telefon man kigger på. Her hvor står alternativ tekst, er egentlig bare en hjælpetekst. Den kan nok være god, hvis det var især, at man vil SEO-optimere, men nu bliver det her, ja, det kunne man selvfølgelig godt gøre her på en eksterne side og skrive en beskrivelse af, hvad er der på billedet. Hyperlink, det skal man sådan set kun sætte på, hvis man gerne vil have, at folk kan klikke på billedet og ende på en anden hjemmeside eller på en anden underside. Advanced holder vi os fra. Men vi vil ikke andet end at have billedet ind, så jeg klikker OK, og så fylder billedet jo utrolig meget. For at trække den her boks ud, så kan I klikke på den her lille pil nede i højre side. Tryk og træk ned. Så skal man lige scrolle lidt opad, og jeg trykker og trækker mere ned, så jeg kan se, hvad har jeg at gøre med.
Fordi når jeg har gjort det, så vil jeg faktisk også godt lide, så sætter jeg min markør, trykker herude i det hvide felt. Som I kan se, så står den og blinker bagefter billedet. Hvis jeg trykker på Enter 2 gange, og så vil jeg gerne have en overskrift ind. Og nu skal jeg lige ud og grave efter en testartikel, jeg lavede hurtigt. Min overskrift, den kommer til at hedde over 8.000 glade medlemmer i Danmark. Det håber jeg, ja. Her kan jeg bagefter igen bruge ordet style, altså designe det, som det behager mig. Jeg kan gå ind og sige, heroppe i toppen, hvis I kan se, der står der normal i den bjælke. Hvis jeg klikker, så dukker nogle prædefinerede størrelser frem. Man arbejder meget med overskrift, altså H1, overskrift 2, H2, H3, afhængig af, hvad der er synligt og godt SEO-mæssigt, hvad Google kigger efter. Men fordi den her overskrift, eller underoverskrift, skal vi kalde den under billedet, ikke skal fylde mere end titlen, så får den en overskrift 3. Og nu kan jeg prøve at gemme det for jer. Skal jeg se her. Allerede nu, så kan I se. Når jeg udgiver historien, så dukker den her pop-up frem helt af sig selv. Og den er allerede sat til at vise muligheder på hjemmesiden. Det er på ingen måde retvisende skrevet, men det er faktisk den, der viser nyheden i den her nyhedsbjælke, eller boks, jeg har på forsiden. Der står nu historien. Jeg har oprettet en nyhed. Den er blevet tilføjet og udgivet. Og for at kan se den, så skal vi gå tilbage til hjemmesiden ved at klikke op på hjem i højre side, og så er den kommet frem. Der er ikke sat noget på den her nyhed endnu, andet at den kan, hvis jeg klikker på den, så kommer jeg over til den mængde, jeg har sat ind også. Går vi lige tilbage igen. Jeg hopper lige en fane tilbage og over til, jeg skal lige finde ud af, hvor jeg er henne. Nej, jeg klikker lige hernede igen på den her blyant med at redigere, så kommer jeg ind i live designeren, fører musen henover og klikker. Den her nyhed, jeg har oprettet en nyhed, vil jeg gerne lige redigere, så den klikker jeg på, og så kommer jeg tilbage herind til igen. Nu henter jeg lige noget tekst fra en artikel, som chat har hjulpet mig med at skrive. Og den kopierer jeg ind her. Og det kræver jo noget bearbejdning. Fordi det er systemet her på ingen måde skabt til at kopiere en til en, selvom det ser godt ud i Word, så lægger den alle tekster lige efter hinanden. Så her skal I selv ind og få det her til at se pænt ud, hvordan I nu synes. Herinde kan I også sætte link på, hvis den her en verdensomspændende tanke, eller rettere skal vi sige begyndelsen på noget større, så kan vi henvise til Harrys artiklen. Når jeg har markeret den tekst, jeg har linket på, klikker jeg på, der var du, indsæt, redigere, hyperlink. Så finder jeg lige den her artikel igen, kopierer hyperlinket heroppe af URL'en, og går tilbage og indsætter. Nu er det den, der hedder mål, og den er lidt vigtig at have for øje, fordi nyt vindue som udgangspunkt står den altid til. Det betyder, at hvis jeg klikker på linket, så åbner der sig en ny webbrowser. Nyt vindue. Hvis jeg gerne vil have, at man bliver i den samme webbrowser, vi er i, så skal jeg vælge den, der hedder samme vindue. Og den kan vi lige teste. Der er igen inde i de her tekster også en, nu er den blå, og Cloudrunner lavet det, hvis der er et linke på. Herinde kan I også indsætte, nu laver jeg lige lidt plads, en tekst, eller hvad hedder et billede, samme måde som i bjælken ovenover, indsæt et billede. Jeg klikker gennemse, og jeg tager bare lige et af de her, der er lavet i forvejen. Lige umiddelbart ændrer jeg ikke på bredde og højde. Og der er ikke andre ting, jeg sætter ind, så jeg siger OK. Og det kan jo godt føles, at det her det fylder ufattelig meget. Hvis man vil lave det om, så skal man dobbeltklikke på billedet, så kommer man tilbage igen.
Hvis jeg gerne vil sætte den her ned i halv størrelse, så ændrer den sig proportionelt, som I kan se, og jeg siger OK. Det gør ikke nødvendigvis designet på den kønner. Den gør bare billedet mindre. Så siger jeg gem og udgive. Og så ved jeg godt, den står som en draft, men den er stadig udgivet. Så hvis jeg går op og klikker på hjem for at se, hvordan det ser ud, så er der også kommet en læs mere knap, fordi vi har udfyldt den nederste bjælke. Så jeg klikker på den, så kommer jeg herover og kan læse hele artiklen. Hvis vi har holdt billedet i fuld størrelse, så havde den skaleret billedet ned, så den maks fyldte lige så bred som tekst. Så det er ikke noget, man som udgangspunkt skal bekymre sig om. Linket her er der jo også. Hvis jeg klikker på den nu, så bliver jeg i det samme vindue og går over til Rodericks historie. Og havde jeg ikke sat samme vindue på, jamen så havde der bare åbnet sig, som jeg kan se her, en ny side sådan, at den var gået over til det. Jeg kan vise, hvordan her. Og det kan man jo så diskutere, hvad er bedst. Hvis man åbner en ny side, selvom folk de skifter væk, jamen hvis de så lukker den ned, så har de stadigvæk den anden bagved. Og det er religion, som I må tage internt i klubben, hvordan man vil, hvis I vil gøre det til en større sag. Når vi så har nyhederne inde, så skal vi lige nu prøve at se, hvordan vi laver en knap. Der flytter jeg over på den interne side. Jeg går i Live Designeren, men inden jeg faktisk gør det, så er det meget vigtigt, at jeg får fundet min interne side. Ja. Så jeg går lige tilbage til administrationsdelen, og så finder jeg lige Home Designer. Og så vil jeg gerne lige have åbent min nye side, interne side. Og så klikker jeg Live Page, eller Se Live, så åbner en ny. Og heroppe, der har jeg den her interne URL-sti, som jeg lige kopierer. Så har jeg den nu. Og så bliver jeg nødt til at prøve lige at lukke noget af alt det her ned, for jeg kan godt se, at nu har jeg mange ting åbent efterhånden igen. Det er sådan lidt en klassisk. Øh, der. Og klikke på plusset i stedet for. Godt. Jeg er inde i den interne side, det skal jeg ikke være. Jeg skal på den heroppe, der hedder Homepage. Det her, det er min eksterne side. Jeg håber, I kan følge med og finde rundt i det. Det ligner meget hinanden. Men nu er jeg på den eksterne side. Jeg kan se forskel, fordi det står vores klub til allersidste fløjt. Det er kun på den eksterne side, den er. For formaterede widgets, der ligger den her kun tekst, som jeg meget, meget, meget gerne vil have jer til at bruge, når I skal oprette en knap. Jeg trykker på den og trækker den over, hvor vi er blevet enige om et andet sted, at den skal ligge. Og her vil jeg rigtig, rigtig, rigtig gerne have, at... jeg lige passe på, at jeg klikker for meget. Der er to steder, vi skal ændre på knappen her. Der er både der, hvor der står Add Text her, og så er der farven bagved. Fordi den har sin egen farve, som jeg lige skal prøve på at finde frem til, hvor jeg har den henne. Først og fremmest så er det her, vi skal have den til at hedde Min Klub. Så jeg klikker på blyanten, jeg dobbeltklikker, eller jeg markerer alt tekst, og så skriver jeg Min Klub. Markerer den lige igen, fordi den skal også lige have en fed. Den skal også lige ændres i størrelsen, så den er op på 20. Så ligner den mere de andre. Jeg tror faktisk, at den skal højere ved nu. Det skal jeg nok finde ud af. Og så skal vi have lavet en bagvedliggende. Skal jeg se her. For at ændre på baggrundsfarven, ligesom her ved kontakt, der er blå. Nyt for router, der er orange. Så skal I ind i tandhjulet. Tandhjulet bestemmer widgetens udseende, hvis man kan sige sådan. Herinde er der ikke nogen titel, og det skal der heller ikke være. Vis kant er slået til. Det er den lille orange
topkant i QC, den skal faktisk slås fra her, fordi vi taster en farvekode ind, som ikke gør sig så godt med den kant, som Cloud Runner har sat i forvejen. Og så er der baggrundsfarven. Når jeg klikker her, så er der nogle forskellige, jeg allerede har valgt og har brugt tidligere. Men den nye farve, som er blevet valgt, og som også, I skal nok få koden hertil, der skal tastes ind, den hedder 00 A D B B. Og den har sådan en dejlig turkis udseende. I behøver ikke at sætte det lille hashtag ind foran. Det gør den selv. Og så siger jeg gem, og så kan I se, at der er en forskel på den der. Nu skal vi så lige have min klub til at blive lidt mere tydelig. Så jeg markerer den igen. Jeg vælger den her A med streg under, hvor jeg kan vælge farverne, og ned i højre hjørne, der ligger en hvid. Bum. Så er den blevet mere tydelig. Men jeg skal lige have den lidt større. Så jeg sætter den lige op på 24 punkt. Så minder den mere om de andre. Nu skal vi så have en henvisning over til den interne side. Så jeg klikker på blyanten igen. Jeg markerer teksten. Og så går jeg i link og klikker på den. Og her, der står markøren allerede og blinker, så jeg trykker Ctrl V. Og så har jeg indsat URL'en. Target. Nogle steder står der target, andre steder står der mål. Det skal I ikke lade forvirre af. Det er simpelthen igen den, der fortæller, skal jeg åbne i en ny vindue, eller skal jeg blive i den samme vindue. Og her vil jeg helt klart anbefale, at I klikker og vælger Same Window, som så er samme vindue, og klikker OK. Og nu har jeg ikke en stor held med at bare se live page, så jeg offentliggør den lige. Og det kan I se nede i højre hjørne, så står der published og flueben. Så er den klar. Jeg klikker se live page, og så er den her. Og hvis man kan se, så dukker der en hånd op, når jeg kører henover. Jeg klikker på den, og så er jeg over i den nye side, den interne side. Og så synes jeg, at vi skal fortsætte på den interne side, fordi der bliver simpelthen nogle rettelser, vi skal have lavet her, for at få det til at virke. Nu har I jo... jeg laver lige den her om, så jeg nemmere selv kan se den, når jeg kigger interne side. Herover i nyhedsbjælken, der er jo så også kommet den her med den nye, jeg har oprettet en nyhed. Når den er på den eksterne side, så er der ingen grund til, at den også skal være på den interne side. Så derfor skal vi have den her slettet, og så skal vi have tilføjet en ny. Og modsat på den eksterne side, så er der faktisk kommet en ny widget, der hedder til side. Og den er kun forbeholdt til den her side. Hvis jeg lige må lige slå et spring fra den her tilbage til, hvorfor vi lavede den her globale widget på den eksterne side, som hedder global. Nu er den dukket op her på den interne side også, som betyder, at hvis jeg tager den og trækker over blandt alle de andre, så er det den samme udseende som fra eksterne side. Det betyder også, at hvis jeg laver en ændring et sted, så bliver ændringen, så slår den igennem alle steder. Og her under sidespecifik, der er ikke nogen nye widgets, fordi den tager ikke noget med fra den gamle, eller fra den, vi kopierede fra. Det er, nu siger jeg det som det er simpelthen hammerforvirrende, det her system, som Cloud Runner de har sat op med hensyn til det her med sidehistorie. Så derfor har jeg prøvet virkelig at sætte streg over de her widgets, I ikke skal bruge, og henvise til den, I skal bruge. Til jeres interne, der skal I bruge den, der hedder sidehistorier. Hvis jeg klikker på den og trækker den over, fordi jeg vil have den til at erstatte den anden, så sletter jeg her. Og der er ingenting lige nu. Nu er den helt tom. Så vi skal ind og oprette en ny historie ved at klikke på Page Stories. Så kommer vi herhen. Og herhen er det også en lille smule mere forvirrende, fordi tidligere der kunne vi finde alle historierne i historiebibliotek, som vi kunne bruge.
Det kan ikke nytte noget at klikke på den. Vi var inde i den, der hedder historie widget på ekstern side. Det er der ikke her. Og de andre, ja, de skal faktisk ikke bruges til noget. Så på det her, der hedder historie til intern side, som vi opretter, der skal vi simpelthen ind igen og oprette en ny artikel. Og vi kunne da godt lige tillade os at tage den, vi har oprettet en gang, og så gøre en gang til. Nu kalder jeg den lige noget andet. Titlen. Og igen, når jeg har gjort det, så klikker jeg ned i permalink, så laver den automatisk. Den sætter nogle bindestreger ind for at få den her URL til at hænge sammen. Jeg klikker ned i bjælken hernede, hvor der står overskrift. Jeg vil gerne lige have billedet ind. Så jeg går ind, trykker gennemse, går over og finder. Vi kan tage et meget langt billede den her gang. Se om hvordan det fungerer. Og jeg skal ikke have noget link på eller noget, så jeg siger bare OK. Igen trækker jeg lige boksen større. Jeg er lidt træt af at kigge på sådan en meget, meget lille boks. Mhm. Jeg klikker herover et sted til højre, så kan I se, at der kommer en markør frem, der står og blinker lidt til højre for billedet. Måske kan I se den. Trykker enter 2 gange, så kommer jeg under billedet. Og så kunne jeg jo godt lige tage en anden overskrift her, sætte ind. Siger, Rotor i Danmark, hjertet på rette sted. Den markerer jeg lige igen, fordi jeg vil godt lige have den lidt større, så jeg finder lige min værktøjsbjælke heroppe, og så tænker jeg, at den skal op i en overskrift 3. 4. Og kører vi sørger også lige i artiklen over på, ned i historiens indhold. Og den bruger jeg ikke tid på at sidde og stejle. Den har jeg set en gang. Så jeg gem. Og så skulle der gerne dukke en grøn bjælke i toppen op lige om lidt, der viser, at den er tilføjet, og den er også udgivet. Hvis jeg gerne vil se den, jeg kan faktisk både gå tilbage, mener jeg, og klikke på hjem. Nu klikker jeg gå tilbage, så skulle jeg gerne ryge ud til forsiden, og det gør jeg også. Som I kan se, så er der kommet en Page Stories, hedder den, widgeten. Det skal vi også have lavet om på, men som I kan se, så er billedteksten og hele artiklen også kommet ind. Vi kan lige offentliggøre, og så kan vi lige se live page, om ikke også det har fungeret, som jeg gerne vil have det til. Og så kan vi klikke læs mere, og så kommer vi ind til vores artikel. Så det virker som præcis som det skal. Jeg bruger lige tilbage knappen. Det gør jeg ikke. Jeg skal overklikke på den nye fan, den gamle fane her. Ja. Så er jeg tilbage til live designeren. Fordi der, hvor der står page stories, det er egentlig ikke så godt. Så vi klikker lige på det lille tandhjul, og så kommer ind igen i den her indstilling. Og så er spørgsmålet, I må jo gerne selv bestemme her, hvordan I vil have den til at se ud. På den eksterne side, der er titlen hvid på en blå baggrund, men man kan så sandelig også godt holde fast i det, som det er, at Page Stories, lad os kalde den vores interne nyhedsbjælke, hvis det ellers er stadig helt korrekt, det er det ikke, stå hjælpe. Her kan I også godt markere teksten op og sige, jamen jeg kunne godt tænke mig, at den blev lidt større måske. Jeg er jo sikker på, at folk ser den. Sætter den går op i 24. Hvis det kan gøre det, vi kan også gøre den lidt større. I må lege her på jeres interne. Det er vigtigt, det her flueben, vis titel, er sat til, for ellers så forsvinder den simpelthen. Farve og baggrundsfarve, det er så, hvis I vil lave om i den. I skal ikke gøre noget, hvis I bare vil have den standard rotary blå på den hvide baggrund. Hvis I vil have lavet om, så er farve, det er tekstens farve, og baggrundsfarve, ja, det giver selvfølgelig sig selv, det er det, der ligger bagved. Ind i den her, og grunden til, at det lige præcis er den her sidehistorie, widget, jeg har valgt, skal I ikke røre så frygtelig meget, før I når ned i bunden til aller ned, så står elementer, der skal vises. Det fede ved den her, det er, at man kan sætte op
hvor mange I gerne vil have, man skal have vist på den interne side. Det bestemmer I selv. Der er noget med, hvis jeg lige prøver at se igennem, og det kan I ikke se her, jo, men jeg kan lige prøve at vise. Der er jo et spørgsmål om, hvor lang bliver siden. Jo længere, jo flere historier der er, jo flere elementer der vises, jo længere ned skal man scrolle for at komme ned til bunden. Det er egentlig ikke et problem på en desktop, altså på en computer. Der, hvor det kan blive en udfordring især, det bliver på mobiltelefonerne, hvis der er 15-20 nyheder, man skal scrolle igennem, før man kommer ned til kontaktdelen, eller til nogle andre interessante og væsentlige dele. Så jeg skal lige tænke sig lidt om, før hvor mange, afhængig af hvor mange af de her elementer, man ønsker, der skal vises. Jeg har set nogle tidligere af de her RSS, som har vist 20 elementer, og det ser ikke særlig kønt ud, når den bare fortsætter ned. Og det er heller ikke så hensigtsmæssigt. Godt. Man kan godt gå ind og finde en eksisterende historie. Hvis I har en god historie fra den eksterne side, som I tænker, den skal vi simpelthen have ind på den interne. Det kan godt være, at det er en historie, der ikke længere er på den eksterne, fordi den simpelthen er røget ned som historie nummer 10. Jeres eksterne er nemlig indstillet på samme måde, at I kan bestemme, hvor mange elementer skal vises. Så hvis I går ind i den her, kører musen henover, klikker, når den er blevet blå, så kommer vi ind i øh, administrationsdelen. Og herinde, så kan I så klikke på tilføj meddelelse fra bibliotek. Hvis jeg klikker på den, så kommer jeg over i den del, der var før, kan man sige, på den eksterne side. Man ryger ind til de historier, som er oprettet i forvejen. Og det kan jo sagtens være, at Møderhjælpen er jo en fantastisk historie. I kan faktisk vælge dem alle sammen, hvis I vil. Vi kan også lige tage Bedst Internationale Hjælpeprojekt med. Så og trykker tilføj udvalgte historier. Historierne bliver vist, kan lige siges, ud fra den dato, der står nyeste først. Møderhjælpen er lavet i november sidste år, den er i oktober sidste år, så Møderhjælpen vil være øverst. Hvis I gerne vil have lavet om i rækkefølgen, så skal man faktisk ind og ændre på datoen ind under historien. Hvilket I desværre ikke lige kan gå ind på det her billede her, men man kan gå ind og lave om i datorerne. Så jeg siger lige tilføj udvalgte historier. De er så nu blevet vist. Det er jo her, den kom frem, intern side. Jo, nu skal vi se herinde, på, hvor de bliver vist alle sammen. Der er 3 prikker til venstre for hver historie. Hvis I gerne vil have Møderhjælpen øverst, så klikker I på og trækker den op. Og så er rækkefølgen ændret til, at nu er det Møderhjælpen, der er øverst. Og så kan jeg klikke tilbage og se, hvordan det ser ud. Jeg offentliggør lige og ser live page, så vi lige kan se, hvordan det ser ud. Så vores interne nyhedsbjælke er nu gjort klar. Møderhjælpen fik øverste placering, og bedste internationale hjælpeprojekter så åbenbart fået anden, og så Rotary Fællesskab den tredje. Hvis jeg vil ind og lave om på det, går jeg lige tilbage til den interne live designer del, kører musen henover, vi kan se, og klikker. Jeg vil egentlig gerne lige have Rotary-artiklen op som nummer 2, og det er allerede opdateret nu, så jeg går tilbage. Så kan vi allerede se i Preview Live Designeren, at artiklen den er bragt øverst. Hvis I nu har brug for at gå ind og redigere en nyhed, det kan jo sagtens være. Der kan sagtens lige være en fejl. Så klikker vi os ind igen. Og man kan egentlig klikke både herovre ved den lille pil og sige rediger. Det er også her, man kan fjerne den, hvis man vil. Eller man kan klikke på artiklens titel, så kommer man igen over i det, vi skal have lavet om. Når jeg lavede rettelserne, trykker jeg nede på den orange gem og udgive. Yes. Og så skal jeg lige se i hele mit lange mønster her, om der skulle være noget, som jeg har manglet at undervise i.
Der er lige en enkelt ting, jeg godt vil vise jer. Nu lukker jeg lige alt det her ned, jeg efterhånden har, sådan så jeg ikke selv bliver forvirret over de mange sider. Nu står jeg på den interne side, og jeg vil faktisk gerne ind og slette den underside, jeg har. Så jeg klikker på mit rotary. Så vil jeg meget gerne komme ind på administrationsdelen. Jeg klikker på website, home designet. Og så her, hvor I kan se de seneste sider, der har jeg faktisk ikke mulighed for at slette den, jeg har oprettet den seneste. Hvis jeg vil slette, så skal jeg over i den, der hedder se sider. Og igen kører musen henover, så dukker der de her to op med åbne og knappen herover. Og så kan jeg slette den, hvis det er. Men vi skal ikke slette den endnu. Så jeg klikker lige på åbn, for jeg vil godt lige ind og lave en enkelt ting herinde. Nu har vi jo lavet de her to, der hedder global og interne side. Jeg tænker, det sidste, vi lige skal prøve, det er at henvise til dokumenter. Både en hele bagsiden, skulle jeg sige, backenden inde i administrationsdelen af dokumenter, og så hvordan vi åbner en enkelt dokument. Jeg sletter lige den her. Og her kunne jeg godt tænke mig, at vi laver en overskrift på niveau, ligesom hvor der står kontakt, og ligesom der står nyt for Rotary i Danmark. Så jeg vælger den, der hedder sidespecifik. I det her tilfælde, det er ikke en widget, jeg har brug for, der kunne fremgå på alle sider. Det er kun til den interne side. Så den klikker jeg på og trækker, og den vil jeg egentlig gerne have herover. Jeg klikker på det lille tandhjul, så jeg kan gå ind og lave om i titlen. I stedet for custom widgets, så skal den hedde dokumenter. Og den må sådan set gerne i det her tilfælde have den blå farve på en hvid baggrund. Så vil jeg oprette to henvisninger her. Så jeg klikker på blyanten, og så vil jeg lave den, der hedder se alle dokumenter. Jeg trykker lige enter 2 gange, og så laver jeg lige teksten med det samme. Se et dokument. For at se, nu kommer jeg til at klikke væk, jeg klikker lige ind igen på blyanten, så er jeg inde. Den første, se alle dokumenter. Der skal jeg have fundet min URL, hvor alle dokumenter de ligger hen. Så jeg skal have åbnet en side mere, for lige at komme ind til administrationsdelen. Og det gør jeg simpelthen lige ved at se live page hedder det, sorry. Så kommer jeg herover, hvor jeg kan klikke på mit Rotary. Og jeg skal ind til det sted, hvor vi uploader alle dokumenter. Det ligger under organisation og dokumenter. Og jeg har selvfølgelig snydt lidt i forvejen, at der står flere dokumenter. Hvis ikke I har prøvet at uploade dokumenter, så er der et par muligheder herovre. Tilføj mappe, det er jo de to, der hedder dokumenter og flere dokumenter. Der kan I tilføje flere mapper. I kan tilføje, vi kan prøve at sige et ekstra EKS ekstra mappe. Jeg klikker ned i permalink, det bliver den URL, som bliver unik for den her. Og så kan jeg faktisk bestemme, om jeg vil have mappen. Den står lige nu på øverste niveau, eller jeg vil lægge den ind under et af de to eksisterende mapper. Jeg vil gerne have den under den her, der hedder dokumenter. Og så siger jeg gem. Og så er der kommet en lille pil frem nu. Hvis jeg klikker på den, så er der en mappe nu, der hedder ekstra mappe. Jeg kan ikke betale sig at klikke sig ind, eller man kan ikke klikke sig ind i mapperne, hvis jeg vil have dokumenter ind under. Jeg kan tilføje et dokument ad gangen, eller jeg kan tilføje flere dokumenter ad gangen. Jeg klikker lige tilføje flere. Og allerførst skal jeg vise, hvor vil jeg have den liggende henne. Jamen, jeg vil gerne have dem ind i den her ekstra mappe, jeg har valgt eller lavet, så den klikker jeg på. Jeg vil gerne have, at man skal have login for at kan komme hertil. Jeg er ikke sikker på, om det er nødvendigt
at klikke her, hvis man ikke vil have søgemaskinernes resultat til at finde den, fordi den ligger bag et login. Men jeg har egentlig gjort det altid, sådan lidt gå med livrem og seler. Så klikker jeg hernede i Add Files, og jeg har lige de samme 4 dokumenter liggende her. Dem markerer jeg og trykker åben, og klikker på Start Upload. Og så er de uploadet, bekræfter den. Nu er der kommet en pil mere ud fra ekstra mappe, og hvis jeg klikker på den, så ligger mapperne, eller filerne herinde under. Nu vil jeg jo gerne have, at det er til lige præcis den side her, hvor vi kan se det hele, at det ene link skal henvise til. Så jeg klikker op i den her URL heroppe, hvor der står content.clubrunner. Den kopierer jeg. Så går jeg lige tilbage til den fane, hvor jeg var ved at designe hernede. Se alle dokumenter. Jeg klikker lige igen på blyanten, så kommer jeg hen til. Sørg for, at det er markeret. Klikker på link, og så kommer muligheden for at indsætte simpelthen bare ved at sige Ctrl V, så har jeg det link, der sidder her i URL. Nu kunne jeg godt i det her tilfælde faktisk tænke mig, at target mål er et nyt vindue. Fordi jeg vil gerne have, at folk de ryger over i administrationdelen for sig selv og kan kigge, men samtidig har den anden side lige ved siden af. Det er smag og behag, og det bestemmer I fuldstændig selv, hvordan I vil have. Jeg klikker OK her, og hvis jeg så lige klikker væk fra, så kan I se nu, at se alle dokumenter blevet orange. Nu er der kommet link på. Der er også kommet den her Hoover-funktion på, der gør, at den bliver blå, når jeg kører henover. Du kan godt lige have den lige får en bold. Det bliver lidt mere markant. Og hvis man vil være helt sikker på, at folk kan se det i et link, så kan man også lige klikke på det her U og underscore. Så kommer der en streg under. Det næste er et dokument, som jeg gerne vil have, men åbner. Så jeg markerer igen, og her behøver jeg ikke at gå tilbage til den her liste over dokumenter. Der er en lille finte herinde, som tak til dig, Jørgen, for øvrigt. Du lige fortalte, for jeg havde glemt at se den her get link. Hvis man klikker og kopierer den her URL, så er den også unik. Jeg går nu tit en anden vej her, fordi der ikke er så mange. Hvis der lå 200 filer derinde, så er det umuligt at finde ud af. Men hvis I klikker på link, og her i URL trykker og finder den, der hedder document, så har I mulighed for at gå ind og finde det dokument, som I har brug for. Nu tager jeg lige den her og vælger. Men grunden til, jeg springer lige tilbage igen, at det er en rigtig god idé ellers at gå ind her og klikke på et af de her get link, det er, at når der ligger som sagt 200 filer herinde, 200 dokumenter, det er umuligt at finde ud af i det system, som Club Runner har lavet. Så er det faktisk nemmere at gå, nu vil jeg lige sige cancel. Yes. Prøv lige igen. Marker teksten. Klikker link. Går tilbage til og siger, at det er den her, der er passmodellen uddybet. Get link trykker jeg på, så dukker den op. Den var jo egentlig markeret. Og eneste jeg skal gøre, det er at trykke Ctrl-C for at kopiere. Sige OK. Jeg klikker tilbage til, der hvor der står URL, og siger Ctrl-V. Så lægger den også herinde. Det er samme måde at gøre det på. Den vil jeg også gerne have, der åbner i et nyt vindue, for det er trods alt rart, hvis man vil åbne et dokument, så åbner den i et nyt vindue, og så kan man bare læse det, lukke det ned, og så er man stadigvæk på hjemmesiden. Der er rigtig mange mennesker, der stadigvæk lukker en webbrowser ned, i stedet for at gå tilbage. Så jeg klikker OK, og den må jeg også godt lige have stylet lidt, den må godt lige blive lidt fed, og den får jeg altså ikke nogen underscore. Jeg offentliggør lige siden, og trykker se live page for at teste det. Og jeg kan se, at de er kommet fint frem, begge to. Så jeg klikker på C1 dokument, åbner der en ny fane, og den viser den. Går jeg tilbage, klikker på se alle dokumenter, så kommer jeg ind. Fordi jeg er logget ind, så kommer jeg ind her, og ellers så vil jeg bare blive bedt om at logge ind. Okay. Og det var faktisk de ting, jeg gerne vil vise jer i dag. Og nu er tiden sådan set også ved at være gået, så kan jeg se. Men jeg har masser af tid til spørgsmål, hvis I har nogen til det. Er rejst et spørgsmål, Esben. Det er, Ja, om der er en widget, som man kan bruge til at vise mine forpligtelser.
Det er jo den enkelte, der går ind på den, og tilsvarende som du lige har lavet en knap, der hedder dokumenter, så Ja, må man vel kunne lave en knap, der hedder mine forpligtelser. Og ja, så kan man jo se, hvad man har committet sig til. at det, og der skal jeg så have lidt hjælp, fordi det er vel et spørgsmål om at komme her ind i administrationsdelen, er det ikke det, eller medlemsdelen, og finde Jo, jo. den del. Alt herinde har en unik URL heroppe i toppen. Så det er jo sådan set bare et spørgsmål. Vi kan selvfølgelig prøve at guide mig derhen, hvis Jamen, så jeg må, kan så finde må den her. det må jo være under begivenheder. Ja, den var der. Men så Og, ved, ja, så ved jeg sgu ikke, hvad den, hmm, fordi når du går ind og skriver, Almindeligvis altså, så er vi jo under, så er det jo under den Forskellige. enkelte medlem. Det Han er har, ja, under mit clubrock, under Ja, mit mit clubrunner klubber. ja. det er den og der. mine forpligtelser. Ah, den var nå lige ja, der. der ligger den, ja. Yes, Yes. Ja, yes, ja. præcis. Og hvis vi klikker på den, Ja. så dukker der en, Så ja, dukker mine forpligtelser op. Ja, er det så, det må jo være den URL, vi får jamen, derop. den her oppe i toppen. Ja, Jeg vil ja, gerne få den at ja, teste den. ja. Fordi nu, inde her, hvor jeg har min, hvad Ja, hedder sådan noget, sandbox, der kan vi jo teste det hele. ja, det er jo det. Bum. Jeg laver lige en ekstra. Eller så går jeg lige tilbage her til, hvor den var. Vi prøver lige at trykke lige enter et par gange, Ja, så ja, mine forpligtelser. ja. Indsæt link. Der. OK. Se en gang. Nå, den skal lige tykke Nej, sig. den skal lige tykke. Den er godt nok langsom. Jeg prøver Oh, lige. no, ja, må jeg se. Noget, den kommer. Jeg klikker lige tilbage. Jeg skal lige se, Ja, om den ja. gang imellem. Så er nogle af de udfordringer, der er med det her. Øh, Men det er dejligt, det ikke virker. Jeg kunne ikke forestille mig, at det har noget at gøre med, at det er et andet link, der er sat på. Jeg kan simpelthen ikke fremtvinge den. Jeg prøver lige, ja, sætter den lige på en anden en og ser, om det kan ændre på den. Nej, det vil ikke opdatere på den lige nu. Lukker lige noget af alt det her ned igen. Ja, det vil den simpelthen ikke lige nu. Det var da bittert Ja, at stå ja. i. Ja, for Men det kunne være lidt sjovt at se nemlig, at ja, når medlemmet kom ind, så kunne han lige klikke på den, så kunne han jo se, hvad han har committet sig til. ja. Mit helt klare bud er, at den vej ind, vi er gået, det er også at sætte den URL'en, hente den Ja, URL på den og sætte ind. interne side. Hov, Det er nu var den. det. Var den ikke? Nej, Nå, nå, jeg var inde på designdelen nå, igen, desværre. okay, ja. Ja, den vil ikke rigtig makke ret her. Jeg har også lige et enkelt kommentar til det. Det kunne være rart, hvis man kunne lave en widget, som kunne trække direkte mine forpligtelser, sådan, så man simpelthen direkte på medlemmets egen side kunne vise forpligtelserne sammen med alle de andre informationer, man har. Ja, det bliver en af dem, der skal videre til Club Runner. Meget af det, der ligger på medlemssiden, er svært at få herud, hvis ikke det er lavet som en specifik widget. Men jeg kunne godt lige notere den ned, at altså en widget, der henter mine forpligtelser Det ville direkte ud, være når jeg har rigtig, logget rigtig på god som ting at få mig. på. Ja, Ja, godt. det ville kunne imødekomme en del af de forespørgsler, som vi har. Ja. Ja, det er et spørgsmål, om det kan lade sig gøre at lave men den bliver meget personspecifik, så gør den ikke det, at det er den enkelte Jo, person. Ja. ja, Og man kan gøre det sådan, så når man er logget ind, så fungerer den her widget, og man kan sige, man kan jo præcis. ikke, hvis vi laver undersiden, så man altid skal logge ind på undersiden, uanset for at få lov at se en, eller den interne side, så vil man jo så være logget ind som sig selv, så muligheden er der måske. I hvert fald Det var det, godt jeg at få tænkte. det sagt, og komme ind i med flere vil jeg gerne slå et slag for,
Club Runner er lidt irriteret over alle de der gode forslag, vi kommer med, for de kan ikke honorere dem alle sammen, men samtidig så er de også meget glade for, at vi kommer med input til dem. Men netop en widget er jo ikke alt trumfende for alle andre, så derfor Nej. ville det være en fed lille ting at kunne imødekomme en del af forespørgslerne på, frem Ja. for at det er noget, vi skal på verdensplan have presset ned over alle. Yes, præcis. Så er der, Jeg har noteret, Lars. så er der et spørgsmål til linke til en specifik dokumentmappe, men det var vel også det, du lavede før med dokumenterne, jo, ikke? Jo. Hvad tænker du specifikt på, Patrick? Var det for eksempel en mappe med vedtægter, eller en mappe Ja, lige med... præcis, fordi det var enten alle mapper eller nogle enkelte filer. Men jeg vil gerne bare have en mappe med alle referater, for eksempel. Ja. Ja. Jamen, jeg tænker egentlig, det er jo spørgsmål om at få dem uploadet. Jeg skal lige finde ud af, hvor nu er jeg inde her, at det er organisation og dokumenter. Den tror jeg... Det der er udfordringen, det er, at der ikke er en mappe, du kan komme direkte ind i. Det har jeg simpelthen ikke fundet. Det er enten ind til det her Enten URL, det hvor er, det ja. alt sådan ligger inde, Ja. eller også så skal du, kan man sige, så er det hver enkelt. Ja, Vi lige gør det jo lige præcis. nu på Rotary.dk, hvis man er logget på og inde kan se referater fra bestyrelsesmøderne osv. Ja, Men der er det enkelte derinde. Der er ikke der er simpelthen ikke et get-link nej, til jeg kunne det. heller ikke finde det. Nej, Det er desværre. derfor, jeg spørger. Ja, Okay. selvfølgelig. Men ved du hvad, det er en af dem, jeg synes, vi skal prøve at også notere. Altså, hvorfor skulle man ikke kunne måske specifikt hente En mappe. eller komme ind til en mappe, men eller måske ligefrem downloade mappen, hvis man klikker til egen computer. Yes. Så har vi et standardspørgsmål, du egentlig har været inde på tidligere, hvor der bliver sagt, jeg har fået ødelagt... Inden vi kommer videre fra den der, Philip, sorry. Ja. Med hensyn til at kunne linke til ugebrev, eller nej, til en folder med ugebreve, så når man går ind og vælger link type document, så er der på listen også folder på den liste. Jeg har ikke fået testet endnu, om det fungerer direkte, men den er rent faktisk listet direkte med folder, og ikke kun dokumenter. Det vil sige, hvis På jeg den, gør det som herinde Esben for viste eksempel, før, den liste, ja. hvis jeg lige markerer op, og så klikker på link, og Og er så, det den herinde? ja, så vælg document, Ja, og så kig der. Der har du faktisk folderne med i os. det er du ret i. Den kunne godt den her vej, ja. Lad os prøve at se. Så er Patrick, ja, så hvis er vi det kan. sgu løst. Nej, det er rigtigt. Ja, der kom den. You Okay, selected a folder, så langt var jeg heller ikke nået. Nej, Okay. det er, Det er du er ikke nysgerrig nok. Jeg bakker mig igen. Ja, desværre. Nej, ideen var god indtil lige Club Runner sagde nej, desværre. Lige inden vi tager Jørgen Fogh, så er der en, der har skrevet, at jeg har ødelagt min widget nyt for Rotary. Den har du jo nævnt før, den skulle vi holde fingrene Ja, fra. den blev nævnt, men ikke hvordan jeg retablerer. Nej, det... Ja. Jeg har jo fået et billede på den her. Jeg har prøvet at gå ind og lave en link på URL ind på Rotary Danmarks side. Ja. Men den linker jo bare over på siden, når jeg trykker på den. Ja. Jeg kan ikke få den læst frem. Hvordan Og det er fordi, du ikke har den unikke adresse på den klub, du har smadret. Okay. Hvis jeg nu... Philip, kan du hjælpe med at lige at sende, hvilken klub og alt det der, det er til mig på en mail? Fordi så kan jeg lige høre... Vi kan godt lige få Club Runner til at reetablere den, når det er. Ja. Så hvis jeg kan få det, så skal jeg nok lige få det fixet. Jeg arbejder også på at lave en vejledning i præcis lige de her ting. Hvordan retter man op på den, hvis det skulle ske? Så det kommer også, men vi kan lige så godt få det hurtigt lavet. Jeg skal lige have klubben hernede. Skriv lige... Det er Stevns Rotary Klub. Ja, godt. Fint. Og jeg har en mail. Det kan jeg lige skrive. Godt, du skriver den lige ind i chatten, og så giver vi ordet til Jørgen Fogh Hansen. Værsgo, Jørgen. Esben, den der intern side, som er login, det er alle rotarianere, ikke også? Det er ikke klubbens medlemmer. Jo, det er kun i det her tilfælde klubbens, for den ligger inde under klubbens okay, godt. intern. Ja, fint nok. Det er rigtigt. Super. Det husker jeg lige at sige videre. Det næste, det er, hvad for et layout anbefaler du? Jeg vil gerne holde fast i det samme layout. Gider du vise det, hvad for et du vælger der? Altså, tænker du... layout på siden, altså ja, med kolonnerne, hvad for en af dem vælger du derovre?
Jeg laver ikke on min simpelthen, hvis det er den, du tænker på. Den, som den kommer med her, det er den, som er også på den eksterne, og det er den, jeg gerne vil holde fast i. Det er den, som I kan se her, der står en full width top band above wide and two narrows. Det er måske ikke så godt beskrevet. Det er den, der er aktiv simpelthen. Det vil jeg gerne have, at vi holder fast i, fordi så er der også en genkendelse fra den eksterne, og logger man ind, så er den interne sådan lidt bygget op på den samme måde. Så ja, om man skal have den her velkomstbjælke her, eller ej, det kan man jo selv diskutere. Der skal jo ikke stå det samme som på forsiden, eller på den eksterne selvfølgelig. Men, jeg synes, man overser, at når nu vi kommer ind på den interne, så kan man sige, at der hvor vi egentlig har meget behov, det er egentlig, at de kan se arrangementer. Og der kommer arrangementerne altså lidt i baggrunden her. Medmindre man lægger dem over til venstre, ovenover den interne. Og det er godt, du faktisk lige siger fordi det. Fordi jeg synes, det er synd, at man ligesom... altså der kan man sige, den, der hedder Nyt for Rotary i Danmark, den er sgu ikke så vigtig. Nej. Kan jeg flytte Nyt for Rotary i Danmark ud til højre? Det er fordi, nu er vi på den interne. Jeg tænker faktisk, på den interne kunne jeg godt friste til at sige slet. Tak. Her. Tak. Det hørte jeg, og det er vi glade. Og det har Lars hørt, og det har Claus Lars hørt, og alle hørt det, og I har fri tøjler, alle sammen. Bare ikke Dalgårds Tivoli, lookalike, men ellers så har I jo, det er den interne side, og det er for medlemmer. I skal selvfølgelig tænke på, at medlemmer ikke bliver forvirret, men jeg er enig, Philip, hvis vi nu tager ved, hvis vi kører musen henover, så dukker der de her, 6 prikker frem. Hvis jeg trykker på dem, så kan jeg trække widgeten over, og den må for min skyld gerne komme over og ligge i venstre. Det eneste udfordring med den, det er, at den er ikke skabt til en bred kolonne. Den er faktisk designet op til den smalle, så den kan komme ind her i midten i det mindste. Ja, det vil være rigtig godt. Der findes en del andre gode widgets til arrangementerne, som faktisk kan også, så man kan komme op og få erstattet den velkomsttekst eller et eller andet, du har liggende, sådan så de kommer i fokus. Ja, altså siger du, der findes det, eller hvad? Ja, der er både karuseller til kommende arrangementer og sådan nogle ting, du kan trække over nu her på. Der er faktisk rigtig mange gode af dem. Ja. Det ligger under begivenheder. Det ligger under begivenheder, så yes. Ja. Af dem, jeg har her. Vi har prøvet noget med, jeg ved ikke om... Er det, jeg har det kun 4. Det er den, der hedder kommende. Yes, skal vi prøve at lege med den her? Er det samme? Det er jo sådan set den samme, ikke? Den, jeg har brugt. Ja, det er den samme der. Så det er den. Jeg har en der, hvor den slide, eller hvor du har mulighed for at slide. Ja. Den hed... Det er ikke en af dem, så oppe i... Nej, karusel, det er kun billeder, så er det måske noget... Nej, det er nemlig ikke. Den hedder kommende arrangementer widgets. Der kan man... Jeg tror, man kan klikke af, at den er scrollable i layoutet. Nå, ja, selvfølgelig. Jeg har slet ikke været inde her. Jeg tror... Nede i bunden, der står den som columns, der kan du vælge, at den er scrollable. Yes, præcis. Tak. Det er den, og hvis jeg lige prøver... Ja, nu har jeg også kun ét arrangement. Ja, men du kan trække den op under din tekst i stedet for, så vil man kunne se den ordentligt. Deroppe, ja, et eller andet sted der. Yes. Ja, men jeg tror, at min udfordring, det er stadig, fordi jeg kun har ét arrangement. Du har kun ét arrangement. Ja, det er derfor. Okay. Men den kan fungere nu på, når jeg gør det på den måde, så kan den fungere på alle 3 størrelser faktisk, kan jeg se. Og så vil den komme i fokus på siden. Ja, præcis. Og det er, I skal tænke her, hvad der er vigtigst for medlemmerne at vide. Og det er ikke, hvad en designer, han synes, der er vigtigst, at der så pænt ud her. Fordi det er altså også et praktisk værktøj at lave den interne side. Så modepolitiet, det kommer ikke forbi. Vi skal nok prøve at hjælpe, hvis der sker noget. Hvis der kommer til at slette noget, ødelægge noget. Men det er dejligt, for jeg håber også, at vi har den lidt større frihed, netop når det er på den interne side. Ja, lige præcis. Jamen, det skal må være det, vi kan tilpasse det klubben. Ja. Det er jo så, Lars. Jeg kommer ikke forbi at skal ud, så er der altså en af de andre, der gør. Men det bliver ikke mig. Og det med rækkefølgen, det er jo faktisk noget af det, vi har nævnt for Clubrunner også. Altså om vi kan få mulighed for at sige 1, 2, 3 på nogle af hovedelementerne, selvom de ligger i forskellige kolonner. Ja. Så lige frem, få den væk, altså gøre den usynlig på mobiludgaven, hvis det er det, man synes. Netop, ja. Og det var da noget af det, han sagde, det var en god idé. Ja, de er jo glade for vores idéer. Om der så sker noget, det så det ved du næsten bedst selv, Jørgen. Du har jo talt med dem live. Ja. Er der andre ting, I vil spørge? Ja, det er et spørgsmål. Det er Patrick her, Aspen. Nu skal jeg misse det, men vi har en offentlig
hjemmeside, og jeg tror, det er Philip, der har lavet den. Er det ikke rigtigt, Philip? Delvis i hvert fald. Den eksterne? Eller? Ja, den eksterne. Men yes. hvordan laver man en link til den interne? Er det når man sætter på den eksterne, og så linker man til den interne, eller er det en funktion i systemet? Vi skal ind og have åbnet den interne, fordi det er lige præcis det, knappen den skal gøre. Nu prøver jeg lige, og jeg går lige over, lukker lige helt ned, skal vi sige. Ja, og det kan vi jo først gøre, når vi har lavet den interne jo, ikke? Ja, det er lige præcis det. Og så laver vi knappen bagefter, Yes. den er jeg med på, ja. Yes, fordi det var den knap, og den kommer også, Patrick, den kommer også til med i vejledningen, hvordan I opretter henvisning til den interne side. Ja. Så det er, den har du nok misset desværre, men vi prøver den der bare igen, hvis det er det. Det er jo at komme ud på den her side, som jeg har oprettet nu, der er den interne side, og den URL, der ligger heroppe, den kopierer jeg. Ja. Og så har jeg taget den, nu springer jeg lige hurtigt tilbage til den. Sådan. Nu åbner jeg min eksterne side. Den knap, der ligger her, min klub, den har fået den henvisning. Ja, okay, der er bare lavet en knap. Ja. Så det, det var sådan set bare den. Nej, der er ikke med i det, og der lægger du bare et link på. Ja, det så forstår jeg. Ja. Yes, godt. Yes. Og det er den funktion, I jo rigtig meget gerne må lige huske, fordi når jeg kommer med det her til søg medlemmer, så kommer jeg også, nu skal jeg lige markere ind, det bliver et link, der kommer ind og ligger her, men herinde, hvor der står 13289 for eksempel, der har hver klub sit eget unikke ID, og det er det, der skal tastes ind her. Så, og så virker søgefunktionen. Yes. Ja. Jeg har lige et spørgsmål nede fra Nysted. Yes. Og vi downloadede jo alle de gamle dokumenter i sin tid fra den gamle hjemmeside. Ja. Og der var lavet et værktøj til det, som hævde med i en mappestruktur med 700 mapper og 1500 dokumenter. Og hvis jeg skal putte dem op en af gangen, så bliver det en lang aften. Ja, det gør det. Jeg kan godt høre på spørgsmålet lige på vej hen. Svaret er, det ved jeg simpelthen ikke, men ved du, Ole, det vil jeg godt lige undersøge, om man kan lægge 700 mapper-filer op på en gang. Det har jeg simpelthen ikke prøvet. Jeg har kun skulle gøre det nogle få i gangen. Ja, og det er jo nogle medlemmer, der gerne vil kunne se de gamle dokumenter og ubreve og hvad der ellers hører til. Yes. Jeg ser lige, om der er sådan en upload mange på én gang funktion, som man kan med med filer, kan man jo uploade, så jeg går med på, at hvis du stadigvæk har 700 mapper, du skal indtaste, så tager det lang tid. Har du bare 50 mapper, så tager det også tid. Og hvorfor skulle man ikke kunne uploade dem på en gang? Godt. Yes. Den er noteret, den skal nok lige komme med ud, og også til glæde for alle. Jeg har faktisk spurgt Cloudrunner om det tidligere. Du har spurgt? Ja, hvad siger de, Lars? Har der været noget svar på? Der er ikke nogen måde, de understøtter det. Nej, okay. Desværre, dem får vi desværre mange gange, de der. Men det var en god idé, har du sikkert også fået at vide. Ja. og jeg har selv samme problem med at downloade. Jeg ved ikke, hvor mange folder, og især alle de gamle events, de er struktureret i mapper, og det er nærmest umuligt at få op. Ja. Lad os lige prøve at lægge lidt mere pres på igen. Der er en af jer, der har nogle børn i baggrunden, der går igennem på mikrofonen. I må godt lige slå jeres mikrofoner på. Der er en masse baggrundsstøj. Det hjalp, der blev styr på ungerne. Tak. Yes. Og ellers så er I jo velkommen til også at skrive og tage fat i mig. Jeg ved ikke, om der er kommet nogle oplysninger ud, og så kommer det med, når den her vejledning den kommer ud. Hvis der skulle være noget, I ikke forstår, så, og der skulle opstå nogle spørgsmål efterfølgende. Så tag endelig fat. Vi må også gerne lægge lidt pres på Clubrunner, hvis der er nogle ting, I gerne vil have. Hvis der er flere, der har de samme behov, så skal de nok begynde at kigge mere på det i hvert fald. Lad os da håbe det. Yes. Kan I fortælle en lille smule om næste gang? Hvad skal I igen?
Hvad Det har siger du? vi, Undskyld. nej, vi har faktisk ikke fastlagt, hvad det er, vi lægger på næste gang. Det bliver Lars og Claus Hugo og mig, der lige snakker det igennem herefter omkring det. Der må I meget, meget, meget gerne skrive ind til os tre. Og hvis I skal skrive til Lars og Claus Hugo, så er det nemmeste det at skrive på den, der hedder Digo1480, og så @rotary.dk. Jeg kan godt skrive det ud til alle deltagerne her. Fordi så får vi nogle input fra jer til, hvad er det for nogle ting, I godt vil skrive ned. Jeg ved, at vi gerne vil vise jer nyhedsbrevet, som jo især er væsentligt for sekretærerne og for, nyheds... ja, hvad hedder de... ja, dem, der skal ugebrevsredaktørerne. Ugebrevsredaktørerne. Ja, fordi der er en rigtig god måde at lave de der nyhedsbreve. Jeg ved ikke, om vi kalder dem nok Langelandsmodellen, fordi de har lavet det på en god måde. Og det er, jeg kan sige meget kort, det er et nyhedsbrev, som ugebrevsredaktøren sender ud, og det kommer til hver enkelt medlem. Og i den, de har lavet, der har de nemlig lavet det der med forpligtelser. Så ugebrevet, det slutter af med, at hver enkelt kan se, hvad han har committet sig til. Der er nemlig en widget til det i ugebrevene, det er der rigtig kan smart. hente forpligtelserne. Det var der er mit spørgsmål grundet nemlig. Ja. Så yes. Ja. Men bare bombardere os med alle mulige, mere eller mindre umulige opgaver, så prøver vi at se, om det kan lade sig give sig. Og det, vi ikke kan finde ud af, det skyder vi videre. Ja. Og vi er jo så heldige her i distriktet, at vi nu også har fået en mere med, som er ret god i det her. Nu sidder Jørgen bare og kigger ned, men han er også ret skrap på det her område. Det vil vi simpelthen bare ikke lade gå fra os, den chance. Yes. Men hvis der ikke er mere, så vil jeg da sige tak for nogle hyggelige timer sammen. Jeg synes, vi har da fået noget ud af det. Og håber, I går hjem med en god gnist i det og får lavet noget spændende. Og når det er helt fuldstændig kollapser, så skriver I til Esben. Så ved I, hvor I skal hen. Så skal jeg gøre, hvad jeg kan for at hjælpe. Så kommer der en genopretter ind over. Ja, lige præcis. Han har rettet noget af det, jeg har ødelagt et par gange. Så, ja. Ja, men jeg har også fået lidt hjælp fra vennerne over i Canada til noget af det. Det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt, at en person ikke kan få adgang til alt.